Ja, jeg hedder Sanne. Jeg har været sexarbejder i mere end 20 år, og jeg kan roligt sige, at sexarbejder sælger overhovedet ikke sig selv. De sælger en nøje defineret ydelse. Jeg har altid haft mig selv med hjem, hver eneste gang jeg har været på arbejdet, så det er jo noget sludder at tale om at sælge sig selv på nogen som helst måder. Så vil jeg godt høre Reden International. Jeg synes, du sagde noget med erfaringer baseret på 25 års arbejde. Er det ikke rigtigt, at Reden, fordi Reden International har jo ikke eksisteret i 25 år, vel? Så går jeg ud fra, at det er Reden, du så henviser til, og der mener jeg, at Reden udelukkende arbejder med de sexarbejdere, der er meget udsatte. Og det er de erfaringer, I har haft igennem 25 år. Det vil sige, dem, der er stofafhængige, og nu de migrante sexarbejdere, som på grund af lovgivningen ikke kan få arbejdstilladelse som sexarbejdere, og som blandt andet af den grund er nødt til at kaste sig selv mere eller mindre i armene på kriminelle mellemmænd. Ellers så kan de jo hverken komme ind over landet, hvis ellers ikke de bare er her på et turistvisum. Så vil jeg sige angående stigmatisering. Hvad er de 3 værste skældsord, man kan høre i en skolegård i dag? Det er din lede perker, dit fucking homosvin og din møgluder. De 3 værste skældsord i enhver skolegård i dag siger en rigtig siger faktisk en hel masse om vores samfund generelt, og hvilke grupperinger, som er stigmatiseret. Og den stigmatisering bebrejder man så og tilskriver selve det at sexarbejde. Det synes jeg er fuldstændig urimeligt. Så som socialdemokrat efterlyser du gode undersøgelser. Det synes jeg er rigtig godt. Så vent med kriminaliseringen indtil de for eksempel er på bordet. Det er en rigtig god idé med sociale tiltag, så alle de, der ikke trives, kan finde sig noget andet at beskæftige sig med. Og det gælder i øvrigt alle andre mennesker, der arbejder her i dette land, og som ikke trives. Men de fleste mennesker har en fagforening eller andre sociale tiltag, der kan hjælpe dem. Også hvis de for eksempel har uacceptable arbejdsforhold, og det har sexarbejderne ikke nogen mulighed for. Ved en kriminalisering, der vil de udsatte sexarbejdere, som er dem, der allerede har det hårdt i dag, de vil blive endnu mere udsatte. Jeg tror, jeg vil overlade en lille smule til andre også, men altså, der er rigtig meget at sige til... Jo, tak, Sanne. Skal vi lige... Der var noget helt konkret til Vibeke fra Reden International. Ja, det er rigtigt. Og det er rigtigt, vores erfaringer bygger dels på det erfaringsgrundlag, vi har igennem mange, mange års arbejde inden for KFUK's sociale arbejde, men jo også, hvad vi hører, og hvad vi har set, og hvad vi har erfaret igennem et tæt samarbejde med rigtig mange forskellige artede organisationer, og igennem et løbende arbejde med at få reddet på det her. Jeg ved godt, når man taler om de her ting, så kommer man meget nemt til at slå alle i hardcore. Og jeg er fuldstændig enig med dig i, at det her er et broget billede. Det er ikke sådan, at alle, og jeg håber ikke, at jeg har fortalt mig undervejs og sagt alle, men det, der er vores erfaringer, det billede, vi har igennem mange, mange år, det er, at det ofte ser sådan ud. Så ved jeg godt, at der er nogen, hvor det ikke ser sådan ud. Men jeg mener bare, at når i hvert fald det, som vi er bekendt med, og som jeg ved også andre er bekendt med, at det alt for ofte giver nogle men, at det alt for ofte er forbundet med kriminalitet og andre ting, som ikke er hensigtsmæssige, så må man som samfund tage ansvar og agere i forhold til det. Og vores bud er så blandt andet en lovgivning. Men jeg er også fuldstændig enig i, at det trænger til en nærmere afdækning af forholdene, fordi vi taler meget imod bedrevidende eller hinandens erfaringer. Tak. Der var også et helt konkret spørgsmål til Yildiz omkring forbuddet, og som jeg forstod det, så er spørgsmålet om forbuddet ikke gør det mere interessant og spændende, om det derfor ikke øger interessen, når der faktisk kommer til at ske mere prostitution, hvis vi får et forbud. Nej, det mener jeg ikke. Der var faktisk 2 spørgsmål, men nu tager jeg lige det her spørgsmål først. Forbud, som sagt, i sig selv er ikke nok. Det skal suppleres med nogle sociale initiativer. Det sagde jeg også i min indledning. Sociale initiativer, der på den ene eller den anden måde kan hjælpe kvinder, men også de få mænd, der måtte være, til at komme ud på arbejdsmarkedet, og generelt hjælpe dem til at komme videre.
Når jeg så siger, at forbud som sagt ikke kan stå alene, og det skal suppleres med sociale initiativer, så har det også noget at gøre med, altså i forhold til, hvad er det for et samfund, eller hvad er det for et menneskesyn, vi vil være med til at støtte. Og ja, med al respekt til det, Sanne siger, det var Sanne, at jeg sælger ikke mig selv, jeg sælger en ydelse. Muligvis, men det er en ydelse, der skader. Altså det er ikke noget, jeg siger, det er ikke en påstand, jeg har grebet ud i luften. Men bare for at lige læse en citat op igen, det er et interview med 12 kvinder, der fortæller deres liv i prostitution. Og det er en ung kvinde, der hedder Lise, der gerne vil fortælle om syg indeni, når ens barn vil kærtegne og nusse. At mangle overblik og overskud. Den her kvinde er faktisk så meget medtaget af den her ydelse, som hun har solgt igennem tiden, at en gang imellem får hun lyst til at begå selvmord. Det er ikke noget, jeg har grebet ud i luften. Det er bare et interview af mange kvinder i den her bog, som Servicestyrelsen har lavet. Og det vil jeg gerne som borger, men også som politiker forholde mig til. Hvis man begår, hvad enten det er frivilligt eller tvang, begår det, der hedder sælge en ydelse, der decideret direkte påvirker en på en negativ måde, hvad enten det er fysisk eller psykisk, så er man nødt til at forholde sig til den kendsgerning. Det er det ene af det. Det andet er, at jeg vil stadigvæk gerne fastholde, at jeg ikke betragter prostitution som et erhverv, fordi i mine øjne kan man ikke se et erhverv i et område, som sagt, som har en så direkte påvirkning på et menneske. Og igen, hvis jeg havde en datter, så ville jeg i hvert fald ikke sende hende i praktik på en bordel. Det vil jeg ikke. Så i forhold til, for at afrunde med hensyn til forbud, så vil jeg også sige, parallelt med, at der skal være nogle sociale initiativer og en kampagne, men forbud er også, kan virke præventivt. Det kan sende et signal til mange mænd, mange ganske almindelige mænd, danske mænd, som går til de her kvinder, at det er altså ikke okay. I Sverige har man faktisk set en undersøgelse, der viser, at der er sket en holdningsændring blandt den yngre generation af mænd, efter der er kommet et forbud. De fleste svenske unge fyre synes ikke, det er okay at gå til en prostitueret. Og allerede det, at der sker en holdningsændring blandt den yngre generation, synes jeg også peger hen imod, at der er altså noget at komme efter her. Der er noget, man kan arbejde hen imod, for netop at prøve give et andet alternativ, et andet mulighed, et andet valg for de her kvinder, der er havnet på den ene eller den anden måde i prostitution. Susanne har bedt om ordet. Elis, nu gør du det igen. Videnstømmer debatten ved at læse op af en enkelt historie. Skal jeg så give mig til at læse op eller fortælle om mine oplevelser, som er anderledes, eller hvordan jeg har det, og så står vi lige, eller hvad? Altså vi kan jo ikke debattere på den her måde, hvor vi tager enkelte historier op. Det er 12 interviews. Ja, det er ikke et enkelt interview. Okay, så kan jeg komme med 61 historier fra sexarbejde.dk, som er på nettet, som jeg vil anbefale alle at gå ind og læse, om hvordan hvordan de 61 sexarbejdere synes, at de har det. Det siger jo ikke noget. Der skal noget ordentlig undersøgelse til, før vi overhovedet kan begynde at tale om, hvordan sexarbejderne har det. Og det betyder heller ikke ret meget for sexarbejderne, om du eller Vibeke ikke vil bryde jer om, at jeres datter arbejdede med, som sexarbejder. Det skal da ikke forhindre sexarbejdere, eller de kvinder, der gerne vil arbejde med sexarbejde, i at have de samme rettigheder som alle andre. Hvem var det af det? Det var også dig, der sagde det, der snakkede om ligeværd, ikke? Hvad med vores rettigheder? Er vi ikke så meget ligeværdige, at vi skal have samme rettigheder som andre mennesker? Man kan godt, også til det sidste du sagde, man kan godt ændre holdninger med forbud og med en masse skræmmekampagner. Det er der ikke noget problem. Men hvis man skal til at gå ind og lave den her slags kampagne, så bliver man nødt til at gøre det på et vidensgrundlag. Ikke på enkelthistorier. Ikke på, hvad du synes, at din datter skal lave. Vi skal have noget viden på bordet. Tak.